Vi har undersøgt iskerner fra Grønland og Antarktis og fundet en masse kæmpestore vulkanudbrud, som aldrig er blevet identificeret før. Og det, som vi har gjort, det er, at vi kigger på syrelag i iskernerne, fordi hver gang der er et stort vulkanudbrud et sted på jorden, så kommer der svovlsyre op i stratosfæren, og det falder ud. Noget af det på Grønland, og noget af det i Antarktis. Så man kan sige, en forudsætning for, at vi har kunne finde de her store globale udbrud, det er, at vi har haft en synkronisering af iskernerne mellem Grønland og Antarktis, sådan at vi har kunne se, hvilke udbrud, der har haft en global impact, og hvilke, der er mere lokale. Altså for eksempel i Grønland, der er mange af syretoppene, vi finder, de vil stamme fra Island, fordi Island ligger lige ved siden af Grønland, og de har masser af sulfat der, men det betyder ikke, at de har en stor global impact. Så ved at have den her synkronisering i iskernerne, så kan vi altså udvælge de store udbrud, som har haft en global afkøling på jorden, kan man sige. Og det er første gang, at vi har været i stand til at gå 60.000 år tilbage i tiden, så vi har nu en meget lang tidsserie. Indtil videre, der har man holdt sig til de sidste 2.500 år, som er historisk tid, hvor vi også kender udbrudene fra historiebøger osv. Men nu går vi altså halvvejs ned gennem istiden, 60.000 år tilbage i tiden, og det vil sige, at vi finder en hel masse store udbrud, som vi ikke umiddelbart kender kilden til. Det er sådan, at der kommer selvfølgelig også en masse aske op i atmosfæren ved de store udbrud, men det får vi sjældent helt til Grønland eller til Antarktis, hvis mange af udbrudene ligger nede ved ækvator, og der er simpelthen for langt, det kommer ikke dertil. Så vi har kun syretoppene, som vi så kan bruge til at estimere udbruds størrelse, men vi kan ikke umiddelbart sige, hvad kilderne er. Og så kan man jo ellers gå i gang med at kategorisere og tælle, hvor mange er der af de helt store. Og de helt store, det er dem, vi kalder VEI-8, så det er altså en logaritmisk skala, hvor det så er de allerstørste udbrud, vi overhovedet kender. Og et eksempel på sådan nogle, det er Toba-udbruddet, som skete for 74.000 år siden nede i Indonesien, som altså havde meter tykke askelag ud i et kæmpe område, og hvor asken kom helt til Indien og Afrika osv. Den type udbrud, det er de største, vi kender, det er de her supervulkaner, som heldigvis sker meget, meget sjældent, men som vi altså har fundet tre af i den kategori over de sidste 60.000 år. Vi kender ikke kildene, vi ved ikke, hvor de har været, men det er jo så et detektivarbejde, der kan gå i gang. Og så er der kategorien under, det er den type, som hedder VEI-7. Det er så nogen, som vi havde også i Indonesien på Tambora i 1815, som et af de største udbrud, vi kender her i nyere tid. Og den type udbrud, de ser ud til at ske 1-2 gange hver 1000 år. Så det har vi også fået en bedre statistik for nu. Så kan man sige, at udover at vi får den her statistik og bedre viden om jordens klima tilbage i tiden, så kan vi faktisk også bruge de her udbrud til at sige noget om fremtiden. Ikke hvornår vi får de næste store udbrud, det kan vi desværre ikke sige, men vi lærer noget om, hvad der sker med klimasystemet, når man giver det en ordentlig forstyrrelse. Og en ordentlig forstyrrelse, det er altså noget, som vi er i gang med i øjeblikket med global opvarmning, hvor vi leder masser af CO2 i atmosfæren. Det er en kæmpe forstyrrelse af det naturlige klimasystem. Og en anden form for forstyrrelse, det er altså de her vulkanudbrud, hvor der kommer masser af svovlsyre op i atmosfæren, og hvor man får en hurtig nedkøling på grund af solens indstråling, som reflekteres fra denne her svovlsyre. Så det er en anden måde at lave en forstyrrelse på. Og man kan sige, at de klimamodeller, som skal fortælle os, hvad der skal ske med jordens klima i fremtiden, de skal være i stand til at efterligne den type begivenheder. Og de kan trænes ved at bruge den type begivenheder. Vi kan jo se iskernerne ikke bare, hvor meget svovlsyre der er, men også, hvor meget temperaturen kølede, eller hvor meget jordens temperatur kølede, og hvor lang tid den kølede ned efter udbruddet. Så det er jo noget, som klimamodellerne skal være i stand til at efterligne på en god måde, for at vi kan stole på, at de gør et godt stykke arbejde. Og når de så kan gøre det, så kan man så prøve med CO2 i stedet for at køre dem ud i fremtiden. Så det er altså også en form for vi lærer noget nyt om klimasystemet, som vi også kan bruge til at sige mere præcist om fremtiden.